turen. Det skal han ikke. Nej, vi skal til side. Vi låner lige Lars i jorden et kort øjeblik. I mellemtiden, så er der selvfølgelig ikke lejlighed til at køkkenpersonalet lige kan klare det sidst på bordene, fordi at, der er også noget dessert lige her bagefter. Og ellers, indtil videre, så skal I bare lade som om I hjemme. Det er bare hygge jer. Solsengen vender sig mod solens første morgenstråler. Rejser sig knejsende.